Der var utrolig mange af jer, der nød den sidste squatbilleder, jeg lavede her på kanalen, så derfor tænkte jeg lige siden, har jeg altid gerne vil lave endnu en. Og jeg har endelig fundet frem til et hold, som jeg faktisk har spillet med nogle kampe, og jeg tænker, ved hvad, det vil jeg sgu gerne vise frem. Så i dag, mine damer og herrer, som I kan se, så er vi altså inde på et hold her, og vi kører det, som jeg altid plejer at gøre, når jeg viser et hold. Jeg sætter holdet af spillerne ind en af gangen, forklarer lidt omkring spillerne, og derefter ses så til allersidst nogle highlights, altså mål og så videre. Jeg har scoret med holdet med noget musik indover, fordi det er da lidt hyggeligt. Så ja, vi starter altså ud her, og det skal siges, det her hold her, altså jeg ændrer på det endgame, og jeg skal nok vise jer, hvordan jeg stiller op endgame bagefter os. Men først og fremmest, den funktion, den starter i, kan man sige, det er altså en 4-1-2-1-2, den almindelige med kanter. Og vi starter ud med keeperen, hvor vi altså har ingen ringere end 90-rated Manuel Neuer. Og det er sådan lidt med keepers i det her spil her. Det er ikke fordi, jeg skal sidde og bruge lang tid på at fortælle om Neuer, fordi han er god. Altså, jeg føler faktisk, at alle de keepers, jeg prøver til videre, jeg føler ikke, at der er sådan den store forskel. Altså sådan, så længe du har et højrated kort, om det så er Neuer på 90, om det er 87 Loris, eller om det er Castiel 86, altså du kunne blive ved. De er alle sammen faktisk bare decent. Jeg har ikke oplevet nogen negative, eller nogen dårlige keepers, som er højt nok rated i hvert fald. Så jeg Neuer har været super fin for mig. Ikke så meget at sige der faktisk. Han tager det, han skal, og mere til. Så jeg er virkelig en fantastisk keeper at have. Og så har vi altså forsvaret, hvor vi starter ud med at få fat på vores højre bak, og det er lidt dumt faktisk, jeg har ham stadigvæk som højre wingback, det skal jeg lige have konverteret ham til, men det gør vi selvfølgelig bare bagefter. Om ikke andet, vores to centerbacks, det er først og fremmest Upamecano, og så har vi faktisk, jeg brugte først ham her Lacroix. I den allerførste kamp, der fik han rødt kort, så skiftede jeg Klostermann ind i kampen bagefter, og lige siden har jeg brugt Klostermann. Han er så meget bedre end Lacroix, synes jeg personligt, men ja, det er jo en smagsag. Man kan bruge begge to for den sags skyld. Og til sidst på venstrebakken, der har vi altså Roussillon selvfølgelig. Den havde I nok set komme, hvis faktisk jo det bytte rundt på Klostermann og Upamecano. Jeg tror faktisk ikke, det gør nogen forskel. Jeg tror faktisk ikke, det gør nogen forskel, hvem du har, hvor I kan have begge to. Og som sagt, I kan også bruge Lacroix, eller hvad fanden det er, I føler for nede i forsvaret. Men ja, lad os starte med Mukiele ude på højrebakken her. Han er virkelig, virkelig fornuftig. Det eneste, jeg synes, der er lidt nederen ved ham, det er, at han er meget sløv i omdrejninger, når jeg også kigger på sådan hans adræthed. 77, det er ikke det bedste. Hans acceleration er sådan ret lav i forhold til, at hans spurt trods alt er 88. Så der er nogle gange også, hvor jeg føler, at han bliver fanget ret let. Det er lidt irriterende. Hvis man kunne få en bedre højre bak ind, så havde jeg nok gjort det faktisk. Det er faktisk noget, man kunne overveje at gøre. Så det ville være et forslag til, hvis man skulle forbedre holdet. Men ellers udover det, så er han sådan set fint nok. Klostermann, fantastisk. Han er et kæmpe base. Pace, han er fysik, han kan forsvare, han kan det hele. Og så har han også en relativt fin højde, og det har sådan Upamecano egentlig også. Jeg synes, så længe det er 1,85 plus, så synes jeg faktisk, det er fint på centerback. Så ja, de her to her, Upamecano og Klostermann, de er fantastiske, og mest af alt bare fordi de har den pace. Og ved siden af det, så har de også god fysik, specielt Upamecano her, så ja, der er ikke så meget at sige til det. Jeg synes, begge to er virkelig, virkelig fornuftige. Så har vi Roussillon på venstrebakken, og der er ikke så meget andet, end han har bare pace. Det er faktisk lige før, man kunne smide Theo Hernandez herinde på venstrebakken, fordi vores venstre midt, det kan jeg allerede afsløre, det er en franskmand. Så det kunne faktisk være et forslag til, og der kan være masser af forslag, men hvis man skulle have en bedre venstreback ind, så tror jeg faktisk, jeg ville gå med Theo Hernandez her på venstrebakken, og så skifte Roussillon ud, men det kan man jo selvfølgelig selv om. Man kan sige, Roussillon, han er mere sådan det der budget choice, og honestly, han gør det helt fint. Altså, han gør det, han skal, og mere kan du ikke rigtig bede om. Og så har vi vores CDM, som altså er Leon Goretzka. Ingen ringere end ham. Jeg tror faktisk, det er det, vi sætter hele midtbanen ind her engang. Vi har vores højre midt, det er, Usmane Dembélé. På venstre midten, der har vi, det er så vores franskmand, som jeg har afsløret før, Kingsley Coman. Og på offensiv midtbanen, der har vi altså ingen ringere end the man himself, Fekir. Fekir Friday, som jeg kalder ham. Lad os starte først og fremmest med Leon Goretzka, som er fantastisk. Han koster mange coins. 100k for en midtbanespiller, det er mange coins, men han er fucking insane. Altså, han er over det hele. Han samler så mange bolde op. Han er fysisk, han har hurtigheden. Han kan aflevere, han kan drible. Altså, bogstaveligt talt, den her mand, han kan det hele. Og virkelig, altså jeg kan ikke understrege nok, fantastisk kort at bruge Leon Goretzka. Så har vi Usmane Dembélé, som jeg så brugte som, jeg brugte ham som en offensiv midt, en 4-2-2-2. Jeg kommer til at vise holdet, som sagt, in-game bagefter os. Men Usmane Dembélé brugte jeg så som en offensiv midt, en 4-2-2, som sagt. Og han var okay. Der er ikke sådan det helt store ved ham. jeg synes, han gjorde det fint. Han var udfordrende. Det her med, han også har 5-stjerners skills, 5-stjerners fagfod, det kan jeg også bare noget. Han har god pace, god dribling, han kan afslutte, hvis det er. Der er ikke så meget at sige til det. Jeg synes, han var sådan et okay kort. Og så har vi Kingsley Coman. Han brugte så som angriber i den her 4-2-2-2. Hvor jeg vil sige, hvis der var en, der ville kigge på at skifte ud her, så havde det nok været ham. Jeg ved ikke, hvem man kunne skifte ham ud med, faktisk. Der kan man sikkert finde på et eller andet. Der må være et eller andet, man kan gøre her. Det kan I selvfølgelig selv ligge og rode med. Altså, det er ikke, fordi han var dårlig. Jeg synes faktisk, han var faktisk virkelig, virkelig fin. Han er bare ikke lige sådan den mest fantastiske angriber, taget i betragtning af det, jeg bruger ham, kan man sige. Så ja, og så har vi Nabil Fekir. Og altså, jeg går ud fra, at rigtig mange af jer, der sidder og ser den her video, har ham selv. Han er fucking latterligt god. Han er så vanvittigt god, ham her, Fekir. 6 kampe, 6 mål, 2 assist. Det skal ikke tage så meget af. Det burde have været meget mere. Der har været mange rage quits, specielt sådan efter sådan 20 minutter eller i første halvleg eller sådan noget der. Han har været vanvittig. Han kan drible, han kan afslutte. Selv fysikken har han også, selvom han ikke er den største gut. Selv med selve højden, så har han altså den der 84 strength, som også er overraskende højt, når man sådan lige, det tror man ikke lige, han har faktisk. Det her med, at han også har 4-stjerner svag fod, han har 4-stjerner skills, som er sådan okay også. Jeg har brugt ham som offensiv midt i den der 4-2-2-2, og han er, altså jeg kan ikke understrege nok, klart den bedste spiller på det her hold her. Uden tvivl, altså som sagt, fordi han kan det hele. Og så har vi til sidst de to angriber, som så ikke, well, den ene af dem er faktisk vores angriber, det er Alexander Isak, og den anden det er Tchouaméni, som så er en defensiv midtbane. Så det vil sige, de to defensive midtbane, den der 4-2-2-2, det er 4-2-2, jeg ved ikke hvor mange totaler jeg fik sagt der, men ja, det er ham jeg brugte som defensiv midtbane sammen med Leon Goretzka. Lad os starte med Tchouaméni. Han er insane. Jeg havde ikke så høje forventninger til ham. Jeg tænkte, okay, ved du hvad, vi får en decent central defensiv midtbane her. Han er vanvittig. Altså, han er absurd god, fordi han har højden. Samtidig med det, så har han fysikken og pacen. Jeg synes, hver eneste gang min modstander forsøgt at komme ned og skabe en anden, så er det som om Tchouaméni, han stod i vejen, eller han vandt en hovedstødsduel, eller han satte en fod i vejen, kom ind og lavede taklingen. Altså virkelig, ærligt talt, vanvittigt godt kort. Jeg kan så meget anbefale ham. Og en anden, jeg også kan anbefale virkelig, virkelig meget, det er ham her, Alexander Isak. Oh my days. 6 kampe, 8 mål, 4 assists. Jeg kan ikke tage for meget af det. Mange rage quits, men han er insane. 80k gav jeg for ham. Ikke engang 80k. Han er sikkert faldet endnu mere, det ved jeg ikke engang, men han kan det hele, fordi han har højden. Det er det, der er så vigtigt. Han er 1,92. Han er fucking høj, så han kan vinde hovedstødsdueller også. Samtidig med det, han har pace, han kan drible, han kan afslutte, og han har en okay fysik. Det der 4-4 stykke, virkelig, virkelig godt. 4-stjerne skills, 5-stjerne svag fod. Så du skal ikke engang tænke på, hvilken fod han står og afslutter med. Han skyder den bare ind ligegyldigt bad. Altså, han er en af de bedste angriber, jeg har brugt i det her spil her. Uden tvivl. Så ja, som I nok kan høre, så sidder jeg her og ros til nærmest samlet spil på det her hold her. Virkelig, fordi det har været en kæmpe fornøjelse at spille med, og det kommer det fortsat til at blive, for jeg kommer selvfølgelig stadig til at bruge holdet. Det har altså virkelig, det her hold her, det har jeg været så glad for at bruge indtil videre. Man kan sige, at man har Isak på 6 kemi og 2,1 på 6 kemi. Det er de eneste to, der mangler kemi her. Man kunne igen, der er mange muligheder for, hvordan man kan ændre det her, få højere kemi og så videre. Altså, mulighederne er uendelige, som sagt. Jeg foreslog Theo Hernandez på venstrebacken. Honestly, jeg tror faktisk, jeg kunne nok gøre det sådan efter det her. Kingsley Coman kunne man finde på noget andet måske. Man kan bruge Lacroix på centerbacken, du kan bruge alt muligt dernede. Altså, der er uendelige muligheder, sådan vitterligt. Og man kan sige, ja, det er så selvfølgelig bare, jeg har gjort, da jeg har smidt en svensk træner ind fra den franske liga, så vi lige får Tchouaméni og Isak op på de 7 kemi også. Og så er der faktisk ikke noget problem med at bruge dem. Og igen, bare lige for en god ordens skyld, så har I her, hvordan det er, jeg stiller op in-game. Det er som sagt, ja, forsvaret det samme, sjovt nok, og målmanden også, men det med Leon Goretzka og med Tchouaméni på de 2 defensive midtbanepladser, det er så ulækkert godt et makkerpar der, fordi igen, du har den der allround med Leon Goretzka, så har du bare Tchouaméni, som er sådan en, Jeg vil ikke kalde ham mini-Kanté, sjovt nok, fordi jeg faktisk også sikkert prøvet Kanté, så jeg kan slet ikke udtale mig om det. Men altså sådan, bare det der med, at han samler alt op, ligesom man gør, ligesom Kanté gør i virkeligheden. Altså han kommer bare i vejen for alt. Det er så fedt. Man kan sige, at Goretzka har de her, den her høje middel i hvad hedder det, work rates. Det jeg bare har gjort, det er det eneste, jeg har faktisk ikke lavet nogen sådan... Altså jeg er ikke rigtig typen, der laver de der instrukser og sådan det der med in-game... jeg ved ikke engang, hvad fanden det hedder. Det der bortdefinerede taktik er præcis. Det eneste jeg lige har gjort, det er at jeg har sat, at Leon Goretzka og Tchouaméni skal blive tilbage ved angreb. Det foretrækker jeg bare. Ellers så kører vi altså med Dembélé og Fekir på de to offensive midtbanepladser, og selvfølgelig, som jeg sagde, Coman og Isak op foran. Og som sagt, det svage led er sådan nok Dembélé, måske lidt Mukiele. Roussillon synes jeg faktisk er fint, så når man laver rated, men man kunne igen gå ud og købe Theo Hernandez. Og så også Kingsley Coman, selvom igen, han er ikke et dårligt kort. Men det er bare det her med, at som angriber, du vil nok have en lidt bedre angriber, fordi manden har 75 afslutning, og du kan kigge på sådan en som for eksempel Isak, han har 87. Der er lidt stor forskel, så ja, det vil være mit bud i hvert fald, hvis man skulle ændre et eller andet. Men ja, det her, det holdet, mine damer og herrer, fik lige hurtigt ændret Mukiele til højre back også, så det ser super fint ud nu. Og som sagt, jeg kan virkelig anbefale det her. Klart det bedste hold, jeg har brugt i FIFA 22 indtil videre. Jeg nyder simpelthen at spille med det, for der er så mange forskellige fede kort, og man kan sige, at Fekir er på det bedste kort, jeg har prøvet i FIFA 22 indtil videre. Uden tvivl. Men ja, udover det, så var det det for den her lille squadbuilder video her. Som sagt, som altid, så kommer der nogle mål, som jeg har skåret med holdet her, med noget musik indenover. Og hvis I ikke har lyst til at se det, fair nok. Hvis I har lyst til at se det, hey, let's go. Det vil jeg da blive glad for, så ja. Om ikke andet, så er der sikkert at sige selvfølgelig som altid. Tusind tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber, jer der bliver og ser måned, at I vil nyde den. Hvis I kunne lide videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses! Take a moment right here, feeling like it's out gear, driving towards the sun, with a rose and a gun, feel the wind in my hair, going nowhere I swear, like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun, running, running. Told my boss that I'm done, had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth, maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the road.